Så er vi ved at være der, og nu skal vi have de 4 hjørnebrikker til at sidde de rigtige steder. Ikke vende rigtigt, så de sidder med gul her, grøn der og rød der. Bare at der sidder den rigtige brik. Den behøver ikke at være vendt den rigtige sted. Den der sidder forkert, der er blå, der er ikke noget blåt her. Den der er rødt, der er ikke noget rødt her. Den her sidder forkert, der er grønt. Den der sidder rigtigt. Gul, rød og blå. Den tager den rigtige placering. Så skal vi have alle 4 til at sidde. Og for at gøre det, så holder vi den sådan her. Så den her brik, der sidder rigtigt, hvis der er en, der sidder rigtigt, det er ikke altid. Den vender ned mod dig og til højre. Ja, og så kører vi. Top, væk, top, væk, top, mod, top, mod. Så ser vi lige, den sidder rigtigt. Den sidder forkert. Den sidder forkert. Den sidder forkert. Så prøver vi igen. Den kan køres nogle gange. Top, væk, top, væk, top, mod, top, mod. Rigtig, rigtig, rigtig og rigtig. Så sidder alle sammen rigtigt.